Workshoppen i dag, den er lavet i et samarbejde mellem Østjyllands Spisekammer og Future Food Innovation. Og den virksomhed, der har været i centrum for arbejdet på workshoppen, er Samsø Bær, som er en lille virksomhed, ejet af tre gårdmænd på Samsø og en kok. Og de har egentlig mange år udviklet nogle produkter, som de har solgt, sådan som der nu var kunder til. Men har taget en beslutning om, at nu vil man være lidt mere vækstorienteret. På workshoppen der har der deltaget studerende, hovedsageligt fra universitetsuddannelser og hovedsageligt fra masterdelen af deres uddannelser. Og så har der deltaget 6 kokkeelever og 2 faguddannede kokke fra Hotel- og Restaurantskolen i Randers. Og kokkene, de har arbejdet med udvikling af opskrifter på de produkter og de produktidéer, der er blevet skabt i løbet af workshoppens første halvdel. Den anden del af workshoppen har handlet om at udvikle nye forslag til forretningsmodeller for Samsø Bær. Det handler om at udvikle forslag til salgs- og markedsføringsaktiviteter omkring de produktidéer, der er skabt på workshoppen. Og så har der været en tredje faggruppe, der har arbejdet med blandt andet sundhedsfremmende indholdsstoffer i Samsø Bærs råvarer, som blandt andet er bær, men derudover også er forskellige grøntsager. Jeg vil gerne sige, at vi har været utrolig glade for at blive udvalgt til den her workshop. Vi er dybt overrasket over, hvilket setup det her har været, og derudover vildt imponeret over, hvordan det her det er grebet an, altså langt mere professionelt, end jeg i min vildeste fantasi havde troet eller håbet på. Det er vi super, super glade for. At vi så også får noget med hjem, som vi kan bruge til noget, det er en spændende ting, som vi egentlig glæder os rigtig, rigtig meget til at arbejde med. Der kom nogle overraskende ting frem, både på produktsiden, men også sådan udenom virksomheden med vores linjer. Og der er nogle ting, vi godt vidste. Vi var specielt klar over, at vores etiketter var noget, vi skulle arbejde rigtig, rigtig meget med. Alt i alt så er vi super godt tilfredse med en fantastisk dag og kæmpe, kæmpe setup, som har været en kæmpe fornøjelse at deltage i. Den her type workshop er en, vi ser, som andre virksomheder kunne have glæde af. Og man kan sige, at de erfaringer, der er gjort i dag, er nogle, der bliver trukket med over i andre workshops og innovationscamps, som vi laver for fødevarevirksomheder. Så har du en fødevarevirksomhed, og du tænker, at det kunne være interessant at få unge studerende, kokke og andre til at arbejde med nogle af dine problemstillinger og udvikle idéer til dig, så er du velkommen til at tage kontakt til Future Food Innovation eller Østjyllands Spisekammer.